Næste onsdag samme tid er der igen dansk film. Det bliver et løsspil. Nu stiger den, der handler om den danske opfinder Ellehammer og hans flyvemaskine. Louis Mérénard har den store hovedrolle. Kan dit vaskepulver fjerne bolognesepletter, der er strøget ind? Hold nu op, det er perfekt. Nu på 38, 38, 33, 11 og hør om Premium Club og din velkomstbonus på 500 point. Premium Club. Bonus på alt. Mange af vores læsere spekulerer på, hvordan deres hår kommer til at se sundt og glansfuldt ud. Det gør mænd også, som Peter. Hans hår så sandelig ikke sundt ud. Jeg gav ham den nye Pantene Pro-V, shampooen med patenteret provitamin B5-formular, kontrolleret Vitamininstituttet i Schweiz. Trænger ind og styrker hvert enkelt hår. Nu ser hans hår så stærkt og sundt ud. Prøv selv. Pantene Pro-V, en helt ny serie til hårets pleje, giver sundt og glansfuldt hår. Giver saft og kraft til din pasta, hver gang du koger. Vil du have kulør på din computer? Prøv en IBM ThinkPad med farveskærm. Det er den største blandt bærbare. Med knivskarpe farver og skærmbilleder, som du kun finder bedre i biografen. Og en biograf er jo som bekendt lidt svær at tage under armen. ThinkPad fra IBM. Den bedste PC, du kan bære. They sent him on an impossible mission, thinking that he wouldn't survive. Now, it's payback time. Bare for meget. Bare nydelse. Bare Yankee fra Toms. Lettere at isolere med glasuld. Glasuld er hårdfør, elastisk og formstabil. Isolering for den professionelle. Prøv neutral. Neutral til vask, opvask og personlig pleje er helt uden kosmetiske tilsætningsstoffer. Neutral er deklareret i samarbejde med Astma Allergiforbundet. Prøv neutral. Hvis din hud er sart og følsom. Pickwick's klassiske teer byder dig på nye smagsoplevelser. Prøv for eksempel Earl Grey med jasmin, Assam eller English Breakfast. Pickwick. What a difference this tea makes. Station 2 er i Sverige. Vi går tæt på det, som nogen kalder den svenske Blekingegade-sag. Her i det her lille hus i forstaden Tumba uden for Stockholm fandt politiet et meget stort våbenlager. Våbnene blev brugt til en lang række meget voldsomme kup lavet af den såkaldte Militærliga. I dag er 7 mænd og 1 kvinde sigtet for mindst 8 kup, og de er mistænkt for mindst 1 drab. Station 2, tirsdag aften 21.25. Om en halv time kan de se filmen Lena og Madeleine, om to kvinders skæbner under og efter 2. verdenskrig. Hver især har de oplevet krigens grusomhed, men sammen forsøger de at lægge gruen bag sig og se fremad. Lena og Madeleine 25 minutter over midnat. Nu trylleri i Hokus Pokus.